Har du brug for en professionel ejendomsmægler, der kender området, landsbyerne og deres muligheder? Så kontakt Lindbergs Ejendomshandel. Jeg har været bosat i mere end 50 år i lokalområdet og har fingeren på pulsen og ved, hvad der netop gør jeres hus eller landsby attraktiv. Jeg er fleksibel og rykker hurtigt ud og tilbyder den bedste vejledning, uanset om du vil sælge eller købe. Mit kontor ligger ved Hellehallerne, så kig forbi til et besøg. Jeg besvarer alle spørgsmål. Vi ses.